Og jeg hedder Thijs. Hold da op. Og vi er instruktører for dette års musical. Og i aften, der skal I tages med ind i et eventyr, som aldrig nogensinde før. I skal nemlig se Alice i Eventyrland. Og det handler om 17-årige Alice Kingsley fra London. Og det er blevet bestemt, at Alice hun skal giftes med Harry Ascot. Og Harry Ascot, han er nemlig adelig. Men han er også super, super kedelig. Så det gider Alice ikke. Hun vil gå sin egne vej, og hun vil ud og se verden. Så i en flugt fra virkeligheden, så lander hun i det mystiske og eventyrlige Eventyrland. Her møder hun en masse mærkelige væsener og mennesker, og hun møder blandt andet Hjerter Dame, som har taget over og hersker i Eventyrland med hård og uretfærdig hånd. Men en dag, den dag, da Alice hun kommer ind i Eventyrland, der bliver Eventyrlands skæbne vendt op og ned. Ja. Musicalen er igen i år 100% elevstyret, hvilket er blevet en fast og meget stolt tradition her på skolen. Dette år vil vi bevise, hvordan man kan skabe en musical helt fra bunden. Vi startede i 2012 i juni måned, hvor vi planlagde, hvilken musical vi ville opføre. Det har været den hidtil største udfordring, fordi vi har lavet selve musikarrangementet selv, vi har skrevet stykket selv, vi har syet vores kostymer selv og lavet dansene selv. Derfor kan vi med stolthed sige, at vi har lavet vores helt egen musical fra bunden. Og det her, det bliver... Mange tak. Det her, det bliver vildere end nogensinde før. Det startede hårdt ud, fordi vi startede med at miste et styringsgruppemedlem, en danser og 2 af vores hovedskuespillere. Så har vi brugt 22 meter tyld til et skørt. Og vi har også i år aflevet alle myter, der er om, at skuespillerne, det skal kun 3. gear. For i år, der har vi 1. gear, vi har 2. gear og 3. gear. Og jeg vil sige, at de 2 andre årgange, de viser også, at det ikke kun er 3. gear, der kan synge deres sjæl, og der kan spille deres i blæser. Dog lever vi op til det ryge om, at det kun er musikelever, der har skuespillerrollerne. For i år er det nemlig halvdelen af skuespillerne, der er musikelever. Og det hænger måske sammen med, at halvdelen af vores instruktørduo også er musikelever. I hvert fald, inden vi starter, så skal vi huske at minde alle om at slukke mobiltelefonen. Der er ikke noget, der er lige så godt som at slukke mobiltelefonen, fordi det kan hurtigt gå ind over vores lyd, og det er super ærgerligt. Så hvis man sidder dernede og tænker, men jeg har sat min på lydløs, så er det ikke godt nok. Den skal slukkes. Det skal også huske, at vi har skrevet ind på begivenheden til den her musical, men det er vigtigt, at vi pointerer, at der bliver både røg og strobelys, så alle er opmærksomme på dette. Så velkommen til dette års musical, og velkommen til Eventyrland.
Ja, det er det samme. Hver gang jeg løber efter en kanin, men den løber fra mig. Der er også en kat, og den smiler til mig. Jeg vidste ikke, katte kunne smile. Det vidste jeg heller ikke. Det lyder godt nok besynderligt. Ja, tror du, jeg er blevet tosset? Det er jeg bange for. Du er blevet skør. Du har mistet forstanden. Fuldstændig gal. Men nu skal jeg fortælle dig en hemmelighed. Sådan er alle de bedste mennesker. Men det føles bare så virkeligt. Det er bare en drøm, Alice. Og i drømmeland kan intet gøre dig fortræd. Det er dine drømme og din verden. Og det er dig, der bestemmer. Men hvis du alligevel bliver bange, kan du altid vågne op. Bare ved at sætte i armen. Sådan her. Au! Læg nu hovedet på din pude igen og luk øjnene i. Og når du vågner, vil jeg være lige her ved din side. Jeg er helt sikker på, at de røde roser vil se fantastisk smukke ud i haven. Forestil dig, min Alice og din Harry blive hvide blandt de smukke blomster. Ja, det tror jeg gerne. Men der er bare et problem. Gartnerne har plantet hvide roser i stedet. I kan da bare male dem røde. Det var da en mærkværdig ting at sige. Alice, opfør dig pænt. Husk, at du skal nok give et godt indtryk, hvis du nogensinde vil nå at blive gift. Du bliver jo kun ældre, og så er du snart helt rynket og indsvunget. Men jeg er jo kun 17 år. Alice, ægteskab handler om kompromis. Vil du ikke gerne være det som mig? Det er derfor, du skal giftes. Ja, men med Harry. Alice, Harry er en veloptænkt mand. Med en god økonomi og et godt ryg. Du finder ikke bedre end ham. Men han er så kedelig. Jeg vil ikke giftes. Jeg vil ud og opleve med Alice. Tænk på, hvad din far ville sige. Han vil tage mig stadig. Han vil tage mig med og se verden. Alice, er nu anstændig. Harry og du skal giftes. Og det ved jeg, du vil blive glad ved. Ja, mor.
har nogen plan, but they clap anyway. Så I det? Undskyld mig, Alice, hvad skal du? Jeg skal bare lige. Alice! Vent! Hallo! Et øjeblik! Hallo! Hey! Tidligere! Vent! Jeg kan lige! Hallo! Stop! Hvor er du? Hvor er jeg? Hvem er du? Hallo? Hvem er det? Hey, snuske. Jeg spurgte dig om noget. Hvem jeg er? Jeg er Alice Kingsley. Datter af Charles Kingsley. Den Alice. Hvilken Alice? Sikke en lettelse. Synes jeg også, vi har ventet længe nok. Er du ikke lidt for fin? For fin? Hvad mener du? Det jeg mener er, at det du skal klare for os, kræver spidse albuer og jorden og neglene. Du ligner mere en forvokset skumfidus. For vi har? Undskyld, men sådan taler man ikke til en ung dame med min stand. Når lamseben, så begynder man rigtig at vise tænder, hva'? Perfekt. Kan du ikke bare smutte ud af min drøm? Alice. Det her, det er ingen drøm. Ser du? Det er dig, der skal bringe sollyset frem. Og male rose med røde og Byen lige så. Hvad er det her for noget? baby, det her, det er eventyrland.
til. Hattemager. Jeg tager dig til hattemageren. Han er altid så god at introducere nye mennesker for. Ser du? Han er så livlig. Hvem er denne hattemager? Hattemageren er den bedste i hele Eventyrland til at lave flotte og smukke hatte. Du skal bare følge festen og musikken, så finder du ham. Hvilken vej er det? Den vej. Hvilken vej? Hvem er du? Og hvad laver du her? Undskyld, det er ikke fordi, at jeg vil trænge mig på. Mit navn er Alice Kingston. Alice! Du ligner ikke den rigtige Alice. Hattemager! Jamen, halløj. Du kommer lige i tid til ting. Tid med et rav! Hun kommer! Hvem kommer? Og er du hattemager? Om jeg er hattemageren. Frøken Alice, jeg tror, at du har brug for en kop te. Kom og sæt dem. Tag en kop te. Tak. Men hvem kommer? Og hvor kender du mig fra? Hvor jeg kender dig fra. Frøken Alice, det gør vi da alle sammen. Vi har ventet på dig. Undskyld, men jeg har på fornemmelsen, at der er noget, du ikke fortæller mig. Hvem kommer? Og hvorfor venter I på mig? Det ved jeg faktisk ikke. Du er jo helt gakket. Min kære hattemager. Nu må du ikke skræmme pigebarnet væk. Ikke dig igen. Sig mig engang, hvorfor efterlod mig midt i ingenting? Sådan behandler man ikke en ung dame som mig. Du fandt dig hen, gjorde du ikke? Alice! Det er nu! Hjælp! Hattemager! Herr Kanin er gået fra bestanden igen! Galskaber må stoppe! Hun er ikke den rigtige Alice! Jeg siger dig, hattemager! Det kan du sige. Sådan her holder man slet ikke ordentligt teselskab. Man kaster ikke rundt med gæsterne. Og man kommer heller ikke rundt med bordene. Men har man nær, og man har pænt tøj på. Undskyld mig. Det lyder da drabelig kedeligt. Ja, helt ærligt, lille frøken Kakkelbord. Hvem har tisset på din sukkermad? I er jo fuldstændig fra forstand. Skulle bare vide.
Slemt at være lidt fjern fra jordens overflade. Bare af og til. Du har ret. Jeg må faktisk indrømme, jeres teselskaber er en del sjovere end dem derhjemme. De er så kedelige, dem med min familie. Jeg tror stadigvæk ikke på, at hun er den rigtige Alice. Min lille mus. Nu, ikke så skeptisk. Jeg har længt efter hende. I har overlevet Phoenix. I skulle se de onde væsener, der findes i den virkelige verden. Det jager mig væk fra havene, og jeg vil jo bare have en mulighed. Tag dog en tudekiks. Og hvad så, hvis hun ikke er den rigtige Alice? Så kan hun bare være et nyt stykke kattelegetøj. Hattemager. Hvad betyder alt det her? Hvorfor ikke den rigtige Alice? Søde Alice. Jeg har som sagt ingen anelse. Men vent! Det ved Absalom! Absalom! Hey, Absalom. Ikke hvad er en Absalom, dit store rødhoved. Hvem er Absalom? Undskyld. Hvem er Absalom? Absalom er eventyret af Torakel. Kom Alice, jeg fører dig til ham. Han skal nok svare på alle dine spørgsmål. Hvad laver du her, kanin? Burde du ikke være med dronningen? Ja, jeg var lige på vej her. Dronningen havde givet mig fri. Hvor har du været? Det var som om du har løbet lidt langt. Jeg har været nede og se til den gale af det med os. Nej. Er du begyndt at snakke med befolkningen igen? De vil bare skøre som altid. Hvad ville du der? Og de har... Hvad har de? De har... Jo, de har kommet Alice. Shit! Så Alice er kommet til eventyret igen. Den lille røgum. Hende må vi se at komme af med. Sidst hun var hun en klage. Som en lille, billig irriterende kaklak. Ja, hvad tror hun skal have i vores rige? Vi har ikke brug for sådan nogle dumme blondiner her i Eventyrland. Dumme blondiner? Nej, jeg mener bare, hun er kun for at ødelægge det hele. Vi må fortælle det til dronningen. Eller vi kunne også bare skaffe Alice vejen, uden at Hjerterdame ved det. Hvorfor det? Så er Hjerterdame intet andet end en oppustet lille puderdåse. Vi bruger bare vores snedighed. Vores kloge hoveder. Jo, planknægt. Tak. Hvor spændende. Og sådan hersker jeg af eventyrland. Ja, vi skal bare være fluesmækken. Nu skal væk! For altid. Hvem skal væk? Deres frihed. Hvem er væk? Der er ingen, der er væk, kære dronning. Hvad står I så der og visker om? Ingen visker på mit slot. Medmindre det er til mig. Eller min flotte øjne. Smukke læber. Det var ikke om dem, deres højhed. Det var bare alle. Det var bare kaninen, der tidligere sagde noget om... Alice! Nej! Hvad? Alice! Nej! Hvad? Nej!
fange min dronning nede og minge sig med pøben. Og hun slår sig sammen med ham og hans imbecile fladepander. Ja, det skulle jeg da have gættet. Det skal de ikke have lov til. De skal ikke komme og tage eventyrland fra mig. Det er mit, og ikke nogen andres. Hjerter! I må hjælpe mig. Vi skal have Alice ud af eventyrland så hurtigt som muligt. Det er endelig mig, der sidder på magten. Og det er endelig mig, som folk lytter til. Det skal den lille abekat ikke have lov til at tage fra mig. Vi må samle her! lige om lidt. Så er vi her. Hvem er du? Absalom? Du er ikke Absalom. Jeg er Absalom. Spørgsmålet er, hvem er du? Jeg er Alice. Alice Kingsley. Alice. Den Alice. Det får se. Hvad mener du med det?
Jeg burde da nok vide, hvem jeg selv er. Ja, det burde du. Men gør du det? Er du den, Alice? Det er det, der er problemet. Folk bliver ved med at sige til mig, at jeg er den Alice. Men hvad betyder det? Og hvordan er jeg den Alice? Så du er ikke den, Alice? Jo. Eller nej. Du virker forvirret, pigebarn. Er du den, Alice? Jeg ved det ikke. Absolut. Den kære Alice er forvirret, fordi hun ikke ved, hvorfor hun er her. Hun husker ikke så godt, åbenbart. Husker ikke så godt. Hvad mener du? Jeg mener selvfølgelig bare, Absolut. Vil du ikke hjælpe Alice til at forstå, hvorfor hun er her? Kan man få en fugl uden vinger til at flyve? Alice, den Alice skal være frygtløs, modig og ren af hjerte. Er du frygtløs? Er du modig? Altså, det vil jeg da mene. Er du ren af hjerte? Jeg ved det ikke. Alice, det er okay. Absolut, prøv kun at hjælpe. Men det gør jeg slet ikke. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Nu ved jeg ikke engang, hvem jeg er længere. Så er du måske ikke den, Alice. Hvis vi nu siger, at jeg er den Alice, hvad er mit formål? Hvad skal jeg gøre for jer? En gang for længe siden blev Eventyren hersket af den hvide dronning. Der var fred og harmoni. Men hendes søster Hjerterdame var jaloux og ville gøre alt for at tage magten fra hende. Så hun giftede sig og tvang den hvide dronning af magten, som ingen konge havde ved sin side. Det havde Hjerterdame nu. Og hun forviste den hvide dronning til udkanten af Eventyrland, hvorefter hun dræbte sin mand, og nu alene stod med magten. Hvor er det forfærdeligt. Jeg husker det virkelig klart. Det var som om, at nogen slukkede lyset over hele Eventyrland. Der blev pludselig så mørkt, så koldt. For at kunne begå en sådan forfærdelig forbrydelse som at dræbe sin mand, måtte Hjerterdame give afkald på sit hjerte. Hjerterdame mener ikke, hun kan klare at være i nærheden af det, så hun er placeret hos den hvide dronning i udkanten af Eventyrland. Hjerterdame ved, at kun en helt ren af hjerte kan tilindegøre det. Men ingen i Eventyrland er helt ren af hjerte. Derfor spørger jeg dig, Alice, er du helt ren af hjerte? Jeg ved det ikke. Absolut. Er hun den rigtige Alice? Ikke næppe. Det skal nok gå, Alice. Jeg ved, at du er den rigtige Alice. Du forstår det slet ikke. Jeg vil ikke være den rigtige Alice. Jeg skal ikke nogen ihjel. Heller ikke for jer. Nej, Alice! Vent! Ja, så har vi 15 minutters pause. Starter vi på anden akt efter 15 minutter. Vi har desværre ikke nogen klokke, der ringer, så det handler bare om at være herinde om 15 minutter.